Så er det blevet tirsdag, og jeg er kommet hjem fra arbejde, har skiftet tøj, og jeg skal ud og skifte en hylde. Eller, det er så ikke en hylde, det er sådan en hel reol. Og så skal jeg nok have en ekstra en med hjem. Det er vist det, jeg kom frem til. Jeg skal have fat nogle kasser, fordi det her opmagasineringssystem her, det fungerer ikke helt. Det er sådan meget, meget forskelligt, meget rodet. Så hvis man nu kunne få organiseret det sådan, så det faktisk så pænt ud, og så i nogle fornuftige størrelse kasser, måske skal jeg have fat i et målebånd og lige tjekke op på størrelsen af hylderne, sådan så kasserne kan være tilsvarende. Jeg står og gør meget med hånden herude, og du er sådan nærmest helt heroppe, og det er bare helt vildt hyggeligt. Uanset hvad, så er jeg stadigvæk i gang med kreativ. Og jeg tror, den her video her, den er ved at være lang. Men igen, jeg har undværet dig, hedder det det? Det ved jeg ikke. Jeg har undladt dig. Jeg har sparet dig. Jeg har sparet dig for en masse smerte i forhold til timelapse. Så det synes jeg egentlig er okay, at jeg har skåret ned på den afdeling. Så jeg vil tage ud og køre og se, om jeg kan få byttet den hylde. Få skiftet den reol. Det bliver ved med at kalde en hylde, men det er reol. Man til de to der, og så skal jeg have en mere med hjem. Og så satser jeg op på at gå i dag. Det ved jeg ikke lige. Jamen det er fordi løbebåndet jo er gået i stå, så jeg begyndte at gå hver anden dag. Og så skal jeg have pakket det ind med noget. Jeg satser lidt på at starte noget streaming gaming-agtigt et eller andet. Og så samtidig skal jeg gerne kunne lave videoer også. Så jeg skal gerne have det hele til at passe sammen, sådan, så jeg ikke ender med at glemme de normale videoer. Spørgsmålet er bare stadigvæk, om det skal være på 1, 2 eller 3 kanaler. Ja, 1, 2 eller 3, ja. Om det hele skal være rodet på én kanal, om man kan styre det, det skal jeg lige have snakket med nogen om. Det bliver jeg nødt til. Nå, uanset hvad, jeg er på vej ud døren. Ciao. Man kan vist roligt sige, at den her aften ikke gik helt som planlagt. Du mener, jeg skulle have lavet noget, da jeg kom hjem, efter at have hentet reolen og de her kasser her, til at organisere det her omme bag ved mig. Det var ikke det, der skete. Da jeg kom hjem, så fik jeg noget at spise, og jeg havnede op foran TV'et, og så sad jeg der. Så faldt jeg i staver, og så sumpede jeg hen, og så tænkte jeg, det er nok fordi, jeg trænger til sådan en af de der afslappede dage. Så det blev en afslappet dag. Vi prøver lige igen i morgen, så vi ikke kan få samlet de der reoler der. Men jeg har fået dem hentet. Så langt, så godt. Det er altid en god start, tænker jeg. Eller noget. Så det vil jeg kaste mig ud i morgen i stedet for. Tirsdag gik ikke som planlagt. Og for at understrege det, så er den også 10:30 lige nu. 22:26. Så jeg må nok heller lige se at finde min seng. Fordi jeg kan godt mærke, at jeg vil være træt. Jeg skal også på arbejde i morgen. Som altid. Så jeg tror, jeg dingler i seng. Ses.